Kære seere, tillad mig her, mens slutteksterne kører, at sige dem tak for at have været med os på riget. Vi har startet underholdningsserien med Drusser og Helmer og alle de andre lidt forsigtigt op, så alle skulle kunne være med. Allerede fra næste episode kan jeg love dem, at der sker meget, meget mere. For der er åbenbart et eller andet, der er helt galt i disse bygninger. Og så er der en fremmed, der kalder. Hvor ofte er det ikke sket for dem selv, at nogen kaldte? Og hvor ofte var de så rede til at række hånden frem? Var det tit? Eller sjældent? Eller måske aldrig? I dette program befinder vi os jo kun i fantasiens rige, så begrænset det end måtte være. Vi kan aldrig nærme os den utrolige virkelighed, som Herrens skaberværk er. Selv den mest opfindsomme kunstner er kun tvivlende myrer imod ham. Mit navn er Lars von Trier. Jeg ønsker dem alle en rigtig god aften. Og forresten, skulle de drage til riget igen og ønske på ny at bruge lidt tid sammen med os, så vær vel beredt på at tage det gode med det onde.